Mit navn er Kent Wiesel. Jeg arbejder for Scanport, og jeg har været her siden 2000. Den sparring, vi har med i Testcenter, og den forståelse, I udvist og prøver, vi følger os, den har vi ikke lykkes, så vi føler, at vi sammen kommer i mål med det produkt, vi har her i dag, og det er vi utrolig glade for. Efter vi har været derhen, og vi fik finjusteret de sidste ting, der kunne vi godt se, at det var den vej her, vi skulle gå for at fremtidssikre plus og have en energibesparelse og være lidt mere CO2-neutrale, end vi var i starten. Vi kan selv vælge, hvad vi vil, hvordan vi vil sætte en hættestræk eller hvilken type vi vil bruge i forhold til, hvad et produkt kræver, så det er stabilt og kan komme væk fra og komme frem til at modtage uden bagage. Efter at have skiftet til laffelmeje hættestræk, har vi opnået en foliebesparelse på 24%.